Hej og velkommen til denne iFA Talent tutorial. I denne video vil jeg fortælle om, hvordan man hurtigt og nemt importerer kampe fra DBU's kampkalender ind i Talentbanken. Nu står jeg her i Talentbanken, og det første jeg gør er at gå ind på min fane, hvor at jeg har det kampprogram på DBU's side, som jeg gerne vil importere. Så det har jeg her. Så går jeg herop i toppen, trykker eksporter til Excel. Så åbner jeg lige Excel-arket her. Så kommer jeg ind på det, og det jeg så gør, det er, at jeg lige gør det, jeg simpelthen fjerner de to første rækker her, A og B, to eller kolonner af det. Dem får jeg ikke brug for, så der trykker jeg slet, og så har jeg egentlig de kampe, som jeg gerne vil importere her, så jeg trykker gennem, og så går jeg tilbage, og så går jeg så ind i talentbanken. Nu er jeg i talentbanken her i kalenderen. Så går jeg ind under scouting-opgaver, over til venstre, den har jeg åben her. Når jeg så er kommet herind, så gør jeg det, jeg trykker import. Så trykker jeg select for at finde den Excel-fil, jeg lige har gemt. Den ligger her, så den lægger jeg op. Trykker upload. Og så kan vi se her, at der er det kampprogram, jeg gerne vil importere. Starter lige med at vælge, at det, hvilken aldersgruppe det er. I det her tilfælde er det U15. Hvilken division række er der tale om. I det her tilfælde er det U15 drenge mester. Og så det eneste jeg skal gøre her, det er lige at vælge, hvad overskriften for de forskellige kolonner er. Og det behøver jeg sådan set faktisk kun gøre én gang. Det skal jeg nok vise. Først så gør jeg det, jeg siger, at den her det er dato. Den her det er tid. Den her det er hjemmehold. Udhold og sted. Så er jeg simpelthen klar til at importere. Det eneste jeg lige skal gøre inden, det er, at jeg skal lige validere. Gør jeg ved at trykke her, at informationen er okay. Det er den ikke. Jeg kan se, der er noget, den ikke godkender. Det er fordi, at det hold her ikke er oprettet i Talentbanken. FC Kolding Nord. Det er det samme, der går igen her. Så det går jeg lige ind og gør med det samme. Jeg behøver ikke at lukke det her ned, jeg kan bare have den åben et andet sted. Så går jeg ind under admin. Herinde på klubber, så siger jeg opret. Og så siger jeg FC Kolding Nord. Indsæt. Så går jeg egentlig bare tilbage til den fane, jeg var i gang med. Så trykker jeg validér. Bum, så bliver de grønne. Og så har jeg egentlig hele kampprogrammet, de er alle sammen grønne, og jeg kan importere det. Så trykker jeg bare import. Og nu står der her, at de 30 rækker med kampe er importeret. Så kan jeg gemme den her skabelon, så jeg ikke behøver at indtaste dato og tid og hjemmehold osv. hver gang som overskrift. Nu skriver jeg bare test her. Trykker gem. Så er den gemt, og så trykker jeg egentlig bare luk. Så kommer jeg ud her under scouting-opgaver, og så vil jeg kunne se lige om et kort øjeblik, der ligger alle kampene herinde. Det var det for nu. Jeg håber, det gav et godt billede. Tak for nu.